Hej, velkommen til nørresøbytennis.dk. Dette er en vejledning i, hvordan man booker tennisbanen. Ind på siden går du op i Book tennisbane, vælger den. Du kommer nu ind på en ny side, hvor du skal taste den kode ind, som du har fået, da du betalte dit medlemskab. Nørresøby tennis, og så selve koden. Her kan man så vælge at klikke Remember Me. Så skal man nemlig kun gøre det her en gang. Ja, vi kommer nu direkte ind i kalenderen, hvor man kan se, at dem, der har faste tider for hele året, de er skrevet ind. Men hvis man ønsker at booke en tid ud over det, og det er på den måde, at man klikker Add Events, oppe i Title, der skriver man navnet på den eller de personer, der skal spille. For eksempel Peter og Lars. Så går man ned til Date, altså der vælger den dato, man ønsker at spille. For eksempel den 10. Det kunne være maj 2015. Starttidspunktet, det kunne være klokken 15:30. Sådan der. Så skal man indtaste, hvor lang tid man ønsker at spille. Den står på en time, så tager vi det med 30 minutter. Og det er faktisk det. Så skal man bare huske at klikke Save ned i bunden hernede. Og så er begivenheden oprettet. Hvis man vil være helt sikker, så kan man selvfølgelig lige tjekke, hvad jeg kører frem til maj måned. Kigge under den 10. Og så er man så. Den er booket. Det der er fremgangsmåden.